Han er en voodoo-dukke. Hvis han har en dårlig dag, så har alle det. Frankie, du lavede ham, så du må ordne ham. Hvad skal jeg gøre? Jeg er ikke en tankelæser. Scare og scream. Han er rigtig ked af det. Au, au, au. Jeg elsker knappen. Vi bliver nødt til at se, hvad der sker derinde. Når Gulia trykker på knappen, bliver vi alle sammen transporteret ind i en skærm. Der er helt tomt. Sindet er ligesom et hus. Hvert rum har hver sin funktion. Her styres hans tale fra. Aha, hukommelsescentret. Tidligere i dag. Jeg, formand for de kropløse studenterråd. Hvordan kan vi vide, du overhovedet findes mange år? Han har ret. Jeg findes nok slet ikke. Hans problem er hans selvtillid. Hvordan ordner vi det? Det her område styrer følelserne. Og vigtigst af alt, kærlighed. Vi skal bare forbinde ham til ham selv. Virkede det? Jeg vil med dig. Mange tak, Skara. Jeg kurerede. Det ser ud som om vores arbejde er fuldført. Jeg er lige glad med, hvad du siger til mig, for jeg elsker mig selv. Måske skal vi smutte tilbage og lave et par småjusteringer.